Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Skechers. Her er vi fat i en rigtig pigesko med glimmer og glitter over det hele og pink soler. Den er meget, meget let, lavet tekstilmateriale, og så blinker den, når man går, og blinker simpelthen hernede i solerne. Elastik smører en regulær bare velcro, og på den her velcro-rem, der er der altså en tænd- og sluk-knappe. Så man kan slukke på den, og så blinker den ikke, hvis man for eksempel er i teater eller i biografen eller steder, hvor det ikke er passende blinker, så kan man slukke for den. God fast halekap, rummer godt, og den er altså lidt stor i størrelsen, så skal man lige være opmærksom på. Husk at imprænere med en tekstilimprænering inden brug, og gør det gerne jævnligt. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig, eller kig forbi.